Goddag og velkommen. Mit navn det er Frederik Villas. Og jeg hedder Anton Breum. Og det her det er afsnit 15 af Forfatterrummet, Danske Dramatikers podcast, hvor vi taler med forfattere om deres arbejde. Og i dag skal vi tale om den scenekunstform i Danmark, der sælger allerflest billetter, nemlig musicalen. Og for at gøre os klogere på denne her form, så skal vi tale med to eksperter på det her område, nemlig forfatter og instruktør Nikolaj Tarp og dramaturg på Fredericia Musical Teater, Katja Lotsberg Nielsen. Velkommen til jer to. Tak. Nikolaj, du er instruktør og manuskriptforfatter. Du har blandt andet instrueret musicalen Ingmar om Ikeas grundlægger, og så har du været medforfatter på musicalversionen af Charles Tante på Fredericia Musical Teater sammen med Mads Abeløv Nielsen og Claus Renberg og Rob Hartman. De to første er du netop i gang med nu at udvikle og skrive en musical om Aqua, som har premiere i 2028 på Operan på Holmen. Og så har du skrevet den efter min mening fremragende dramaturgibog, Fortællingens anatomi om de 8 sekvenser. Og Katja, du er uddannet og arbejder som dramaturg på Fredericia Musical Teater, uddannet fra Teater Performance Studier her i København. Og her på Fredericia Musical Teater, der udvikler du nye musicals igennem udviklingsplatformen Portal. Og det gør I blandt andet igennem readings og workshops og ved at bringe forskellige talenter sammen i samarbejde. Og det gør I også, fordi I er musiknetværksscene igennem Statens Kunstfond. Ja, det er helt korrekt. Jamen perfekt, så er alt faktor korrekt. Ja. Inden vi går sådan rigtigt i gang, så vil jeg bare lige lave en lille disclaimer over for vores lyttere, som er, at musicalen jo er mere en form end en genre. Og med det mener jeg, at det lige så vel kan være en komedie som en gyser, det kan være for alle aldre, det kan være en kæmpe opsætning med mega orkester og vild scenografi og utallige medvirkende, lige så vel som det kan være et kammerspil eller en monolog for en enkelt person. Så musicalen som form spænder altså vidt og bredt, men jeg tror godt, jeg kan afsløre på forhånd, at vi nok kommer til at tale meget om det, man kan kalde den amerikanske musical, som er der, hvor at der er scener, der afbrydes af sange og går tilbage til scener, og hvor der er masser af koreografi og musik, men hvor den ikke nødvendigvis er gennemsunget. Yes. Og så til mit første lille opvarmningsspørgsmål. Fordi alle har en yndlingsmusical. Så der synes jeg, det var et godt sted lige at starte og høre, hvad er jeres yndlingsmusical? Nej, fordi jeg sad, da du sendte spørgsmål, og var sådan, jeg har faktisk ikke en yndlingsmusical. Det er et meget unfair spørgsmål, det ved jeg. Ja. Men jeg tænkte over nogen, at jeg kunne ikke komme på en, men jeg er kommet på 3, og det er fordi, at de har nogle forskellige kvaliteter, ikke? Okay, så jeg kan rigtig godt lide Come From Away, fordi det er en rigtig stærk ensemble musical, og det synes jeg er et ret vigtigt element i musicals. Jeg kan godt lide Next to Normal, fordi det udfordrer de temaer, man kan snakke om inden for genren. Og så kan jeg rigtig godt lide Six, fordi at live-oplevelsen af den er meget overvældende. Så de har nogle forskellige elementer, men som du selv siger, musicals er en kunstform. Så det er virkelig, virkelig svært. Det vil være ligesom at være sådan vel en sang ud af al musik, du nogensinde har hørt, ikke? Det var svært. Det kan være Nikolaj bedre. Ja, overhovedet ikke. Jeg synes, det er super godt svar. Det er nogle super gode forestillinger, dem der. Jeg har meget det samme. Jeg er også meget glad for, at du siger, at det er en form, en fortælleform eller en kunstform, mere end en genre, fordi det kan netop indeholde alle subgenrer. Så det er lige så svært et spørgsmål, som hvad er din yndlingsfilm? Som også er, at det skifter hele tiden. Men så lidt ligesom, når jeg får spørgsmål om, hvad er din yndlingsfilm, så er jeg sådan, jamen, den jeg så sidst, og de her 10 super fede, jeg har set inden for det seneste, står så meget præsent hele tiden. Og ellers ryger jeg altid tilbage til, så må det være et eller andet, der sådan var formativt og noget, hvor jeg startede. Og der står sådan et meget, meget bredt og populært værk, som Les Misérables var stadigvæk virkelig stærkt for mig. Den så jeg flere gange som barn. Jeg var så heldig at blive slæbt med af mine forældre til London en del gange som barn og ung, og så nogle af de tidlige opsætninger af den, og set det originale cast, og også set Stig Rossen som Jean Valjean på scenen i London nogle gange. Og den rammer bare stadigvæk som fortælling, og den gør netop noget. Den er så lige præcis det, du siger, vi ikke skal tale så meget om nødvendigvis, men det gør vi så alligevel nu her, fordi hej, her er jeg. Men en song through, hvor de synger hele vejen igennem, så der er jo ikke noget talt dialog i den, så de synger alt hele vejen igennem, og det synes jeg ud fra et dramatikerperspektiv er spændende, fordi det tvinger sangene til at være karakter- og historiebærende. Så der er et eller andet der, hvor helheden for mig, den viser på en eller anden måde også, altså hvis man er ikke musical fan, så kan man godt komme ind og se den, og så opleve, hvad er det musicalformen også er. Absolut. Ja. Og jeg er meget enig i det, I begge to siger omkring det her sådan, jamen,
når man skal udvælge sin favorit, fordi jeg sad jo også og tænkte over spørgsmålet selv, hvad er egentlig min egen favorit, og jeg lavede netop også sådan en, som du sådan, men jeg kan finde et eller andet sådan sammenhængende, og på den måde få lov til at sige 3 musicals. Og der var netop også sådan noget med noget britisk lokalsamfund, er jeg meget glad for i sådan musicals. Billy Elliot, Everybody's Talking About Jamie, Kinky Boots, Blood Brothers, noget med sådan dybt forankret socialrealisme, men ligesom sådan kørt op til noget musical. Men det er jo også fantastisk, at formen også kan det. Ja. Altså, der er mange fordomme omkring den form, vi skal tale om i dag. Vi spiller så meget på tungen hele tiden at komme til at sige genre. Musical-genren. Det er en genre. Nej, jeg elsker at kalde det formen. Ja. Det er en form. Mm. Det er også, ja. Ja. Jeg tror i hvert fald, det er noget, vi arbejder meget ud fra. Og så også det der med, at det er en kunstform, fordi du kan overhovedet ikke lægge de samme dramaturgiske regler ned over alle forestillinger, netop fordi, at der er så mange subgenre, som du selv sagde. Ja. Ja. Fedt. Anton, jeg vil også godt lige høre din yndlingsmusikal. Jamen, jeg lægger mig i Nikolaj Slipstrøm og siger Les Miserables. Den er også close to my heart. Jeg kan jo også afsløre, at Nikolaj, du har jo en analyse af musicalen Les Misérables i din bog Fortællingsanatomi. Filmversionen godt nok, og ikke sceneversionen, men det er jo den filmversion til en. Ja, det er Tom Hoopers filmversion, og den må man sige, den er godt nok meget loyal over for sceneversionen. Ja, så ja. meget. Ja. Lad os spørge ind til de her yndlingsmusicals. Så er det selvfølgelig, fordi jeg godt vil vide, hvad er det nogle af de komponenter i de musicals, som stikker ud for jer, og som kendetegner en god musical? Og også gerne fra andre, end dem vi nødvendigvis lige nævnte. Ja, og kendetegnende komponenter ved musicals, der er mange. Det er meget mærkeligt at have en musical, der ikke har musik, vil jeg starte med at sige. Så når vi, altså, for mig, også hvor jeg kommer fra, så er narrativ og dramaturgi og karakterbue og en fortælling, det er stadigvæk det, der trigger mig i første omgang. Jeg kan godt se og virkelig nyde værker, når de går helt væk fra det og giver mig mere en mere primært kunstnerisk og emotionel narrativ løs oplevelse. Det kan der virkelig også være store oplevelser i. Det er klart det første, jeg kigger på, fordi hvad skal jeg bidrage med, når jeg træder ind i rummet? Der kigger jeg på narrativet og kigger på karaktererne. Så fortællingen der, men det vil bare være mærkeligt ikke at starte med musik et eller andet sted, når vi taler om musical. Så det er selvfølgelig, om der er en musikalsk helhed, om der er et spændende musikalsk udtryk i det, så er det sunget. Ellers så bliver det en dramatisk teaterforestilling med et musikalsk underscore eller et overscore, hvis det styrer og dominerer det hele. Men det bliver jo, når lyrikken så kommer i spil. Og den kan jo så være mere eller mindre dramatisk medfortællende. Og der er, hvis vi skal ramme, samtidig svaret hen til, hvad man godt kan lide, er samtidig også lidt svaret ved at komme til at pointere det, man ikke kan lide. Det er ikke det, jeg er mest fan af. Jeg kan godt lide at tale om potentiale, de ting, vi godt kan lide, men gør det lige alligevel. Sommetider er der jo musicals, hvor sangene netop bliver på den dårlige måde en showstopper. Showstopper udtrykket, der siger, ej, hele verden gik i stå, fordi vi bare beundrede det, der foregik for øjnene af os. En gang imellem så showstopper udtrykket, at her stopper showet, og så skal vi lige lave noget andet, end at følge historie. Og når sangene bare gør det i en musical, når de ikke er karakter- eller plotfremmende helst, eller i hvert fald virkelig giver os en dybere indsigt i universet, eller en følelse, men gerne for mig mere end det. Altså, det er for mig det ærgerligt, hvis vi kan gå ud og lave en kop kaffe, når sangen er på, og så stadigvæk 100% følge med i, hvad der foregår bagefter. Så det er for mig noget af det, som er det, jeg også kigger efter, og hvor det skal kunne et eller andet sammen. Jeg er helt enig, ikke? Altså, sangenes funktionalitet, ja. og at man kan mærke, at man har tænkt over, ja, hvorfor skal det her værk, hvorfor skal det være en musical, hvorfor kunne det ikke lige så godt være noget andet? Altså, vi tager et aktivt valg om at bruge de her sange til noget. Det er sjovt, at ingen har nævnt Hamilton. Det er jo sådan en typisk ting, som kunstnere siger, når de bliver spurgt om, hvad deres yndlingsmusical er. Det er også fordi, de siger det alle sammen. Ja, lige præcis. Og vi er unikke, jo. Præcis. Med vores unikke Les Misérables-valg her. Ej, undskyld, Kasse. Jeg sad og tænkte sådan, enten siger folk Wicked eller Hamilton. Ja, det kunne de gøre det godt. Ja. Men det, som Hamilton gør så godt, udover at bruge sine sange som plotdrivende, det er jo, at man har også tænkt over, hvad er det for en genre, musikgenre, vi har valgt til at fortælle den her historie. Og det ligger et helt politisk lag ud over, at det bare er en god fortælling og en god musical. Altså fordi man virkelig har tænkt over, hvad er det, jeg vil med den her historie? Hvad er det, jeg gerne vil sige? Og hvordan kan musikken hjælpe mig med at fortælle det? I stedet for, at den bare er der, som den nogle gange er. Ikke? Og sådan er et helt andet og meget mere fjollet eksempel. For en del år siden, der lavede
Odense Teater en udgave af De Tre Musketerer, hvor de havde valgt at gøre det med glam rock numre. Og altså, det lyder så fjollet, men det fungerede virkelig godt, fordi der er faktisk en sammenhæng mellem musketertiden og glam rock musikerne, som jeg ikke ved, hvordan at de nogensinde er kommet i tanke om og har set, men nogen har set det, og det var genialt. Ja. Altså sådan, så det der med, at man vælger, altså fordi den kunne de også have lavet med, I don't know, moderne popsange, men de vælger at se, den her musikgenre kan tilføje noget til den historie, jeg vil fortælle. Altså, det er godt. Og der er også noget, som stikker dybere end sådan pudelhundehåret i det, og sådan noget, som sådan er den gode, direkte parallel. Men sådan, altså, det der 80'er excess fra glam rock over til sådan Marie Antoinette-tid, og sådan, man ser sådan, der er virkelig noget overdrev og sådan noget. Altså, det er en super... Ja, det er lækkert. Skud ud til hver minde. Ja, det har været en anden forestilling med dødsmetal, ikke? Ja, lige præcis. Nu har vi allerede talt sådan musik, sang, vi har talt sådan dramatik, så spillet selv i sådan noget som Les Misérables, hvor der ikke er talt replikker, er der utrolig meget skuespil for performerne på scenen i det. Og så det, man så typisk siger, det er jo 3 ben, det står på, tror jeg. Jeg men er det ikke det, er udtrykket for jer? Jeg med den rigtig dybe erfaring i musicalbranchen, ikke? Med skuespil, med sang og så med dans, koreografien, altså det fysiske rum, som de bevæger sig i. Så det, at der er en helhed i nogle former, nogle udtryksformer, som kan være meget, meget forskellige. Og princippet, og ofte går på scenen bare med deres udtryk. Så det er en ren danseforestilling, eller det er en ren koncert, eller sangforestilling, vi er til, eller det er et rent dramatisk stykke. Og forene på tværs af de her former, og få det til at tale et fælles sprog. Det synes jeg er meget fascinerende ved musical, og det understreger den form som sådan en samarbejdsform. Altså det er virkelig, det siger vi jo altid, at alle vores kunstformer, når vi ikke selv litteratur, fordi så er der dygtige redaktører og sådan noget, der kommer og synes utrolig mange ting. Og sådan noget. Så alt er jo sådan samspil, ikke? Eller samarbejde, men det er som om på en eller anden måde er musical næsten det ypperste holdspil. Ja, det kan man sagtens sige. Ja, der er sådan noget, i hvert fald banken afhængig af eller andre. Og man kan sige, at de her 3 kunstformer og forene dem i et scenekunstnerisk udtryk, gør jo også, at de kan fortælle den samme historie, men de kan også fortælle hver deres historie. Og det er jo der, det begynder at blive virkelig spændende, ikke? Når der står en karakter på scenen og siger noget med noget bevægelse eller noget musik, siger noget andet. Altså der synes jeg virkelig, at der opstår nogle store potentialer for kunst, som er mega svære at arbejde med. Men som man også hele tiden skal tænke over, at de her 3 komponenter, hvad er det, de kan, når de arbejder sammen, hvad de kan, når de arbejder mod hinanden. Ja. Og igen, det samlede udtryk, ikke? Ja. Hvad er det, vi ender med? Ja, men man kan belyse, altså det er jo også hurtigere hen at belyse forskellige sider af den samme sag, end mange andre kunstformer er. På grund af det, du siger, ikke? Ja. Og der er jo netop mange potentialer, og som vi snakkede om tidligere, jamen det er en form, der kan rumme alle mulige subgenre, og det er en kombination af alle mulige ting. Så mit spørgsmål vil nu være, er der nogle begrænsninger? Er der noget, der ikke kan være en musical? Jeg elsker. Nu nævner du mit samarbejde med Mads Æblø og Claus Renberg. Og vi skriver på rigtig mange forskellige ting. Så vi skriver musicals, ja. Vi har et par bøger, der kommer ud næste år. Vi har nogle filmprojekter, vi arbejder på. Er der noget, der kræver... jeg synes, at der er noget som helst, der kræver forfattere, så er vi egentlig interesserede i at kigge på det. Men når vi går ind i det rum, jeg har endnu til gode at opleve, at Claus, ikke uanset hvilken idé, der kommer til bordet, også på et eller andet tidspunkt siger, kunne det være en musical? Fordi det tror jeg har meget at gøre med dramatikerne, med afsenderne at gøre, og verden er på et eller andet sted musik for ham. Han er det primært komponerende element. Altså han skriver også med, for vi skriver alle 3, og skriver ligebyrdigt og blander os i hinandens ting. Men den, der klart er den stærkeste komponist af os, det er Claus. Så han har jo en eller anden musikalsk tilgang til alt, hvad han foretager sig. Så derfor bliver jeg så, ja, det er super. Kunne de synge? Kunne det være en musical? Kunne det? så ja, han ville måske, hvis han havde siddet og sagt, at alt kan i princippet. Det handler om at finde det rigtige greb. Men jeg tror, der er... Nej, men sådan har jeg det også. Altså, jeg tænker, at alt kan være en musical, på samme måde som alt kan være teater. Ja. Jeg tror, at når nogen spørger om det,
det spørgsmål, jeg som regel får, er, skal alt virkelig være en musical? Og når folk spørger mig om det, så tror jeg, at det, de tænker på, er, skal alt være sådan en Candy Floss, lyserød pop glimmer musical? Og nej, det skal alt nødvendigvis ikke være. men i en eller anden form tror jeg, at de fleste historier godt kan være en musical, men igen, som du siger, man skal gå ind og vælge et kunstnerisk greb på det. Ja. Og se, hvad det kan. Og måske vil der være tilfælde, hvor det ikke kan noget, og så må man droppe det igen. Præcis, fordi man kan sige, der er jo klart noget, der er sværere end andet, så at få knækket nøden til at komme derhen. Men altså ja, det er totalt flabet, provokerende udsagn der, at ja, alt kan i princippet være en musical, og hvis vi, kigger igen på Mads, Claus og jeg, hvis vi som hold så ikke kan knække der ned, så var det jo bare os, der ikke kunne knække det. Det kan godt være, der er nogle andre, der kan gøre det. Så ja. Jeg tror, det er også fordi, der er jo et eller andet, hvad skal man sige, der er et eller andet modsætningsforhold, når vi tænker alvorlige emner, og vi tænker musicals. Men det tror jeg mere er en kultur, end det handler om, at genren ikke kan rumme det. Fordi nu sidder jeg og tænker over nogle teaterforestillinger, jeg har set. Og der var for eksempel en Anders Breivik teaterforestilling. Kunne det have været en musical? Altså ja, det kunne det jo i princippet godt, men det er jo et emne, man skal behandle med stor respekt. Og der tænker jeg virkelig, at man skal tænke over, hvordan bruger vi bevægelsen, hvordan bruger vi musikken til også at understøtte eller give et lag til den her historie. Så det tænker jeg godt, at man kunne. Men igen, fordi vi arbejder med 3 komponenter i stedet for 1, så skal der nogle flere, eller i hvert fald, der skal mange tanker bag det, tænker jeg. Men i princippet tror jeg godt, tingene kan. Men jeg tror også, nu bliver det en segue i noget andet, at vi er også i en bevægelse lige nu, hvor musical som kunstform bliver set som én ting, men vi er ved at lære både som kunstnere og som publikum, at det kan mange andre ting også. Men vi er der nok ikke helt endnu på samme måde, som vi er der med andre scenekunstformer. Jeg er meget enig, og det er netop det der med, hvad er det for nogle fordomme, der bliver båret med ind, fordi jeg synes, at jeg har siddet og set små forestillinger, som var musicals på for eksempel Teater Sort-Hvid, eller på små bitte scener i Berlin, hvor jeg kan overhovedet ikke huske, hvad det er for en forestilling, jeg har været inde og se, men et eller andet, der har været skrevet der, som har behandlet nogle ekstremt tunge, mørke emner, men hvor det er sunget og noget reciteret, og altså, jeg har ikke løsnet et grin et eneste øjeblik i de forestillinger, jeg har revet ind i en dyb, mørk, emotionel fortælling, og musik er jo, må man bare sige, var den hurtigste, indtil videre hurtigste kunstform til at komme ind og gribe ind, fat ind i rygsøjlen og tage fat i følelsesregisteret på os. Altså det er bare vores hurtigste access til det. Så jeg er meget enig, Katja, og jeg tror, altså kan vi tale bare lige et øjeblik netop om det der med at så sige, jamen musicals er edderbank med noget, hvor der er en mur af fordom omkring, hvad det er. Og der kan man netop godt stå på den ene side af hegnet og så sige, at musical er Candy Floss, som du siger, hvad er det for noget? Det er altid bare, så skal de absolut begynde at synge deres følelser. Så står de og synger om det i 4 minutter, kan vi ikke komme videre og sådan noget. Hvorfor skal de synge? Hvor det er utroværdigt, jeg er distanceret, jeg tror ikke på det. Over på den anden side af hegnet kan man stå og sige, jamen det er fordi, I er uddannet. Jeg har ikke opsøgt alle de store variationer, der findes og sådan noget. Og sandheden ligger selvfølgelig et eller andet sted, som altid, inde i gråzonen imellem, at vi skal blive bedre også til at gøre opmærksom på, og også skulle blive bedre til sådan selv internt i branchen, så også lige ture som til at skubbe til den form, præsentere noget nyt og holde ved, at musical-formen kan ufattelig meget og kan alt. Det er det samme, jeg bliver simpelthen også så træt, når folk sådan noget, bruger sådan noget som børnebøger eller børneforestillinger eller børnefilm som et negativt ladet ord, fordi nogle af de største skandinaviske kunstfortællinger og kunstværker er fortællinger til børn og unge. Der er bare også lavet meget, der ikke er godt. Men altså, så skal jeg bebrejde alle voksne forestillinger for Transformers 5. Altså, jeg synes simpelthen, det er så det bliver så begrænsende igen, når man kigger på den noget. Men hvis vi lige holder os til musicalen og de fordomme der, ikke? Ja. Jeg tror, blandt forfattere for eksempel, nu er det især dem, vi taler til her, så sidder der en del, der ligesom godt ved, det der er en genre, der boomer. Det der er virkelig noget, som også på dansk jord rykker på sig, og har rykket på sig i årevis nu.
Men jeg sidder stadig selv lidt og rynker på næsen og ved ikke helt, sådan, hvad skulle jeg gå ind og se, og sådan noget der. For ligesom at give sådan en håndsrækning der, ikke? Hvis nu man sidder og har hørt jer tale så utrolig velformuleret om det her, at virkelig kan høre, okay, der er eddermamer folk derude, der vil noget med det her format, ikke? Lige give en håndsrækning til dem og sige, hvad skal jeg gå ind og kigge efter? Hvad er det, jeg måske som forfatter, der især skriver teater, eller især skriver film og tv, kan gå ind og se en musical-forestilling og få sådan et, det var det her, ikke? Altså, hvad er det, man kan gå ind og få kastet hovedet, der virkelig kan give en noget? Hvis jeg må sige superkort, så kommer Katja med det virkelig, det branchekendskabsmæssigt gode svar. Så nu kan du forberede dig, Katja, og være klar til jer. Altså en af de ting, jeg må sige, det er, at man er simpelthen nødt til lige at holde sig en lille smule til også, hvis det er. Fordi live kunst har også den ting, at det spiller nu og her. Det er ikke sådan noget, og det er ikke, altså det kan være fedt at høre et castalbum, det kan også være fedt at se en videoregistrering, der ligger, altså nu taler vi om Hamilton, der er jo ligget på Disney Plus en super flot udgave af den, og det er stadigvæk ikke det samme som at være taktil til stede og opleve og kunne høre åndedragene også og kunne mærke folk. Så man skal altså komme op af sofaen og holde sig til, også hvis man sidder som dramater derhjemme og siger, men det er jeg nysgerrig på, men der er ikke noget godt, de må fodre mig med et eller andet. Det er simpelthen det samme som at sige, jamen julefilm, jeg har set julefilm, fordi jeg tændte for Hallmark sidste år, og jeg kan ikke lide julefilm. Og sige, der er måske også mere end det. Så det er en lille smule det. Det var sådan det formanende, men der bliver simpelthen spillet så mange rundt omkring på scenerne hele tiden. Hold sig til. Og bare til din pointe tidligere, Next to Normal, som jo er en fremragende musical, der netop behandler nogle meget dybe, tunge emner, spillet på Odense Teater sidste sæson, og faktisk ikke til den dyreste pris. Altså, så der er også, altså musicals kan godt blive ret dyre, så nogle gange er der for mange, tror jeg, en prioriteringssag der. Ja. Men det var til en god pris. Der er måske lige, hvis man bor i København, lige et tog, men det kan altså lade sig gøre. Og det, jeg tror, det var den bedste musical, jeg så sidste år. Jamen, fantastisk. Ja, altså ja, helt enig, Nikolaj. Altså, må man sige sådan noget reklame? Altså på Fredericia Musical Teater har vi jo også noget, der hedder Smagen af Musical, som vi kører hvert forår, hvor vi viser bidder fra, som regel er det 4, nogle gange 2, nogle gange 4 musicals i udvikling. Og altså sidste år, der spændte det så bredt som en mørk, absurd musicalkomedie om et par, der mødte hinanden og købte et hus 24 timer senere, og en sci-fi musical og en musical om kvinders drukvaner. Og altså, hvis man vil se noget, der er anderledes end de store musicals, så er det klart sådan nogle udviklingsevents, man kan komme til. Øster Gasværk har også holdt noget. Jeg ved ikke, om det kommer igen. Altså, der er mange muligheder rundt omkring for at opsøge nogle af de lidt mindre skæve og se nogle facetter af den her kunstform, som man måske ikke altid nødvendigvis ser på de store scener af mange grunde, men som man kan se på de lidt mindre. Altså tror jeg også, man må tænke over, hvad er det ved teater, jeg godt kan lide, fordi det kan musicals også rumme, og så i stedet for at se på musicals som nogle begrænsende rammer, så se på det som en mulighed for at udvide sit kunstneriske sprog. Vil være mit bedste bud, og så må man gøre en musical til det er for en selv. Yeah. Og jeg er fuldstændig enig, så vil sige, der hvor man så godt kan som dramatiker, når man sidder hjemme, så det at der bliver jo også igen nu efterhånden lavet musical-film. Ikke endnu herhjemme. Shout-out til danske producenter og Filminstituttet, om at lade os komme i gang med det. Men det begynder der at gøre, og der er jo faktisk nogle af de amerikanske, de engelske også, nogle af de asiatiske sådan musicals, der prøver at lave lidt nogle andre greb, så der kan man jo godt se dem og så blive inspireret af en scene, brugen af et nummer. Altså i at sige, det er et spændende greb. Det er bare... Ja, helt sikkert. Jeg anbefaler Tick Tick Boom. Jamen, Tick Tick Boom. Netflix, tror jeg. Den ligger. Tick Tick Boom. Super godt. Det er da klart noget, der gør noget andet. Helt sikkert. Ja. Og også en, jeg føler, jeg har hørt musical-kritikere sige, de har set den og været sådan lidt, okay, den var faktisk god. Altså Tick Tick Boom. Ja, lige præcis. Den var faktisk god. Når folk, der er kritiske, er det sådan, at sådan, den kunne faktisk godt noget. Altså sådan det der med sådan, så musicals kan noget, siger du. Ja. Jamen det, og det Wicked, synes jeg også har gjort noget af det samme. Men helt klart, men det synes jeg faktisk er netop super interessant, fordi jeg er personligt ikke så vild med det der, når argumentet bliver, men det her det er musicalen til dem, der ikke kan lide musical, fordi jeg har sådan, okay, men så lad være med at se musicals. Det er sådan, her er gyseren til folk, der ikke kan lide gyser. Så den er ikke uhyggelig, så kan der så ikke være noget andet i stedet for. Men det er lige præcis dem der rammer
dem, der godt kan lide musical, men også faktisk lige er gatewayen ind til dem, der ikke kan sige, nå, se, det kan også det her. Fordi jeg tror simpelthen, der vil være nogen, der aldrig kan lide det. Og det er 100% fair. Altså, der er nogen, der aldrig kan lide, at der er en på scenen, der åbner munden og synger. Fint. Endelig bare overmest helt klart gå ind og se noget andet. Altså, jeg kæmper stadig med at lære helt at forstå ballet. Jeg vil slippe med ind og se det mange gange. Jeg beundrer det. Jeg kæmper stadig lidt med helt at connecte med det. Jeg er ikke kernepublikummet dertil, så er der også nogen, der ikke er til det andet. Det er så fair. Men det primære er, tror jeg, det som Katja er inde på, at det simpelthen er, at der er en bred vifte af ting, som folk simpelthen ikke er klar over at dække under det, fordi vi netop siger musicals, så er det. Så folk sidder jo stadig fast i, at så er det Sound of Music, og det er My Fair Lady, og det er Grease, og det er altså, pænt bevares gode værker, og med masser af gode oplevelser, og alt muligt, der slet ikke noget der, det er bare, viften meget bredere. Hvornår er det en musical, også bare nogle gange, fra også musical-elskers synspunkt, skulle blive lidt dårligt? Jamen altså, man kan sige, der er jo rigtig mange, der som mig er sådan, jeg kan rigtig godt lide musical som kunstform, men jeg kan også anerkende, at der findes rigtig mange dårlige musical-værker. Ja. Og sådan er det sikkert inden for alle kunstformer, genre, tænker jeg. Og man kan sige, at det værste, man kan gøre, det er at have en historie, og være sådan, her er et sammenhængende plot. Jeg vil gerne lave en musical, fordi jeg vil gerne tjene nogle penge, så nu finder jeg nogle steder, jeg kan proppe nogle sange ned i det her plot. Og det tror jeg langt de fleste kan mærke med det samme. Altså, jeg har grelle eksempler, jeg vil ikke nævne nogen navne, men hvor at der bliver sunget en sang, der handler om en ting, og så er den første replik efter sangen er præcis det samme, vi lige har hørt i sangen, og jeg er sådan lidt... Og det eneste, der blev sunget i sangen. Ja, vitterligt. Sunget i 4 minutter, og så får vi også ligesom replik bagefter, og man er sådan, guys, det kan I gøre bedre. Ja, og det er det der, og det er netop sådan noget der, hvor det virker som om, så hvis det er nykomponerede sang, er den der jo helt gal, ikke? Fordi så virker det virkelig som om, der er nogle faggrupper, der ikke har talt sammen, og ikke har udnyttet, at om det, jeg gerne vil fortælle narrativt i manuskriptet, det kan vi putte ind i sangen her, og omvendt, og sådan noget, ikke? Og lade os inspirere frem og tilbage, og samtidig er det, fordi der bare bliver puttet nogle allerede eksisterende sange på, som også er kæmpe stor opgave. Det er egen kunst. Altså Jukebox Musical kunne have sit helt eget afsnit. Ja, præcis. Det er helt klart, det er de samme ting for mig, vil jeg sige. Det er det, når der er det disconnect mellem den historie, det flow, vi er i gang med karakter. Altså bare den følelse, den rejser vi på med karakteren, og hvis det på en eller anden måde altså går i stå, når sangen går på, enten fordi vi bare helt redundant bare skal gentage den samme strofe, som du siger, som så lige pludselig også er en replik, for at vi skal være helt sikre på, at alle har hørt den. Eller fordi det bare er der, og bare fylder, og får tiden til at gå. Men igen, hvis vi taler til forfatterne og dramatikerne, der sidder derude, så at sige, det er altså det samme for mig, som i action. Altså jeg synes, de store actionfilm, forfattere og instruktører, er gode til at drive handlingen og karakteren videre, mens action pågår. Og jeg er gammelfar på podcasten, så jeg nævner de gammelmands eksempler, så jeg vil stadig sige sådan nogle som Spielberg og Cameron og sådan noget, altså mestre det at indeholde narrativ drive i actionscenerne, hvor det er der altså mange, der ikke gør, må man sige. Det er rigtig flot, men jeg kunne godt bare fast forward til efter actionscenen, og så kan jeg følge med i alt stadigvæk. Og det ved jeg godt, det er intentionen samtidig, fordi det er for nogle ting, som at det skal være en pause fra, så behøver vi så ikke at bruge hjernecellerne. Men igen, en anden ting, jeg heller ikke er fan af, det er begrebet, at det handler bare om bare lige at få slået hjernen fra. Hvorfor det? Det forstår jeg ikke. Ja, så det er jo, altså, hvis man skal opsummere det, dårligt håndværk. Hvis man ikke har lyst til at sætte sig ind i genren og se, hvad den kan, men tænker, at det bare er en nem måde at lave noget, der sikkert bliver populært. Altså, kan man ikke godt sige det? Det kan man godt sige. Ja. Det kan man sagtens sige. Fordi det er ikke en nem kunstform at arbejde med overhovedet. Nej. Og ja, den er populær, og den taler til et bredt publikum, men der synes jeg jo faktisk, at det gør, at man har så meget større ansvar. Ja. Lige pludselig, at den snakker til mange mennesker, og at du netop med musikken sikkert vil røre nogle af deres følelser, og vil røre noget inde i dem. Det er da et kæmpe ansvar, som man skal tage seriøst, i stedet for at tage lidt på det. Ja. Meget enig. Og altså, må man godt sige, det tror jeg godt, man må sige i den her podcast, det der med at hyre da en manuskriptforfatter, altså hyre da en dramatiker, og hyre da en musicalkomponist. Altså, selvfølgelig må man også godt hyre en populær musiker, det kan jeg også godt se mening i, men så giv dem en makker, der er en musicalkomponist, altså nogen, der har arbejdet med genren, og en rigtig dramatiker, og så videre, ikke? Altså,
Jeg tror lige det går. Og, Men også kun det. Jamen, det der med at anerkende, at der findes virkelig mange dygtige mennesker, der har brugt mange år af deres liv, alle os her inkluderet, altså på at få det meste ud af den her genre. Og hør dem. Tak. Fedt. Men det er jo faktisk en rigtig god segue til at hoppe videre til den næste del, hvor vi skal snakke mere ned i udviklingsprocesserne af en musical. Hvor starter man henne med sådan en musical? Fordi nu har vi snakket om, men det er jo både koreografi, det er også musik, og det er replikker, og du har været inde på, men det er jo sådan set stadigvæk de samme narrativer, man ligesom kører og strukturer. Men når man har alle de her mekanismer, der skal spille sammen, hvor starter man så egentlig henne? Ja, for mit vedkommende er det virkelig forskelligt fra proces til proces og fra projekt til projekt. For mig er der ikke sådan en skabelon, at man starter med det her, så gør man det her, så gør man det. Jeg tror, den sådan helt klassicistiske vej igen vil være, at man skriver manuskriptet, ja. Og så går man i gang med lyrik. Ja, til dem, der måske ikke er bevidst om begrebet book, så er det netop den amerikanske musical, har det, man kalder en book, manuskriptet, og så er der sangene ved siden af, som selvfølgelig er i sammenhæng musical, men det kalder man en book musical. Ja, lige præcis. Så autordelen på den amerikanske musical, som bevares også laves andre steder end i USA, men som term, der er autordelen typisk delt op i de tre. Music, book and lyrics, ikke? Så hvor bog, manuskriptet, så lyrik, altså sangteksterne, og så musikken, komposition af det. Og at de helt klart, hvis man havde sådan en lektor Blomme, der stod og sagde, at der findes kun en måde at gøre tingene på, så ville han eller hun nok sige, at det var rækkefølgen, man gør det. Det har jeg til gode at opleve, at det er sådan, jeg synes, det har været godt at arbejde, det har været det bedste produkt, der er kommet ud af det, eller at man egentlig gør. Det, som jeg oplever det, så er det meget mere sammensmeltet, og det kan starte alle mulige forskellige steder. Katja nævner jukebox-musicalene, de vil typisk starte ved, at der selvfølgelig er et eksisterende sangkatalog, som definerer et univers, eller en stil, eller en stemning, man skal på en eller anden måde ind i. Så kan der være en Le Miserable, som selvfølgelig helt åbenlyst er startet med, at der er et eksisterende forlag i form af en roman, der skal koges ned på en eller anden måde, man skal finde ud af at dramatisere det. Der kan være mange veje ind. På Charles Tante startede vi selvfølgelig med, at der var et filmmanuskript, som vi havde fået rettighederne af arvingerne til at bearbejde om til en musical, sammen med Bjørk Gams, der var udviklingsproducer, og så autorholdet, også 4, som du nævnte tidligere. Og der var intentionen egentlig, at vi skulle starte med at bare bearbejde manuskriptet og lave bog på det, og så begynde at have nogle musikeksempler. Rob og Claus var det primære komponerende led hos os der, fordi de begge to er nogle meget hårdt arbejdende mennesker, så havde vi meget hurtigt mange gode forskellige retninger og bud på musikken, som kom til at påvirke ekstremt meget, hvad vi lavede af justeringer i manuskriptet. Og vi var meget hurtigt over at arbejde i at finde ud af, hvilke af de kendte replikker fra filmen skal siges, så vi respekterer det, og hvilke kan inkorporeres i sangene og blive en del af en handlingsbærende sang. Og vi har 24 sange i den forestilling. Jeg vil påstå, at vi har 23 handlingsbærende. Der er kun én, hvor jeg vil sige, jeg synes, det er et super godt nummer, men der er ikke 100% sikker på, at vi har opfyldt, at det er handlingsbærende. Altså det bliver der stopper showet lige for at gøre. Så der smeltede processerne meget, meget hurtigt sammen. Og på Aqua nu, der er det klart, at der er sangkataloget jo eksisterende. Så der har det været noget med at finde ud af, hvordan knækker vi at lave en jukebox musical på det. Hvorfor retfærdiggør vi, at de sange, de er der? Hvordan kommer folk til at synge i det her univers? Og man kan vel også sige, at der findes lige så mange tilgange til det, som der findes kunstnere. Jeg vil sige, noget af det, jeg har observeret, som har fungeret rigtig godt, er, hvis man fra start af samler en dramatiker og en sangskriver og eventuelt tekst for, dem, der skal være med, og laver en outline. Ikke skriv noget, lav den outline. Find ud af, hvor er de store dramatiske øjeblikke, og så skriver man dem. Og så workshopper man det
inden man har skrevet et helt værk. Fordi det der med at få en følelse af, hvordan arbejder vi sammen, hvordan arbejder teksten og musikken sammen i nogle af de store øjeblikke, vil gøre det meget nemmere at skrive det andet senere hen. Og ja, så vil jeg workshop det med en dramatur. Reklame for mit affald. Eller med en dramatur, med nogle mennesker, der ved noget om genren, altså i et eller andet i en samskabelsesproces. Det vil helt klart være min måde at gå til det på, tror jeg. Og når du siger det her med sådan de store øjeblikke, og så workshopper man det, kan du forklare lidt mere om workshop-processen, og hvordan man får bundet de her sådan store vendepunkter i historien sammen igennem det? Ja, altså sådan helt lavpraktisk, så vil jeg jo i min outline, så vil jeg jo nok sige øjeblikket før pausen, hvis der er en pause, vores 11 o'clock number. Det er sådan, hvad skal man sige, det er de store musikalske øjeblik før finalen. Det kalder man et 11 o'clock number inden for musicals. Vi kommer mere på de forskellige typer af sange lige om lidt. Altså, tag de der øjeblikke og skriv dem ud. Og så med workshop mener jeg med helt lavpraktisk, altså samle et skuespillerhold, musical performer hold, få det læst højt, hør hvad det tænker, hør hvad en dramaturg tænker, hør hvad en producent tænker, hvordan fungerer det, hvor ligger potentialerne, så man kan udnytte de her potentialer i resten af sin skriveproces. Det er alt afgørende at have dem. Det rykker simpelthen så meget, fordi en ting er at sidde lukket i autorgruppen og læse ting højt. Selv nu er jeg så privilegeret, at jeg har 2 virkelig gode skuespillere med i vores tremandskløver. Jeg er ikke en af dem, så jeg nyder at sidde og lytte eller læse regi, men de 2 andre er virkelig gode skuespillere, så jeg kan allerede få meget farve, når vi bare læser der. Men vi havde for eksempel i forgårs første reading på Aqua. Og det var sindssygt givetigt. Altså masser af ting, der blev bekræftet, men også virkelig masser af ting, hvor altså man med det samme kan mærke, fedt, det der kan vi gøre det der i stedet for, eller det der kan vi rykke derhen og sådan noget. Så det er alt afgørende i udviklingen af musicals. Og der er den gode, vi altid har med writing is rewriting, som vi alle sammen har slavet over ved, nej, man skal skrive om, og det ene eller andet. Det er fuldstændig rigtigt, og det er ekstra meget gældende i musicals, hvor prøver at tænke, der er det ofte ikke bare en scene, en dialogscene, man lige klipper ud. Altså det er en sang, som der måske er lavet demo på, og samtidig måske nærmest lavet en fuld komposition på, må man sige. Det er en rigtig god sang, men den rører helt ud af forestillingen. Altså det er samtidig føles det lidt som om, at man har, altså når jeg siger filmreferencer, man har skudt hele actionscenen, og så kigger man på den og siger, så altså det der klipperum, vi i film og tv går ind i, det tager vi altså med ind i udviklingsfasen her, fordi det er så, det må vi også godt sige, så næsten i den billigste form er det en dyr produktionsform at gå på scenen musical, ikke? Og teknisk krævende og så mange afdelinger, der skal spille sammen og sådan noget, ikke? Så det skal simpelthen, altså den underudviklede musical, det er det, jeg får twitch i øjenkanten af det. Altså det er simpelthen det udvikling. Og måske er det, fordi der er det her samspil, men det gør sig sikkert også gældende, når det er tekstteater, men der er så mange ting, du først kan, det her udtryk, der er så mange ting, du først kan mærke, når du sidder i et rum med nogle levende mennesker og får det læst højt. Altså, jeg kan putte rigtig mange analyser nedover og tekster og sådan noget, men der er simpelthen nogle ting, der først vil gå op for dig, når du hører nogen synge det, når du hører nogen sige det, når du mærker, hvordan påvirker det mig, som jeg sidder lige nu. Hvad er det, de ting kan? Hvordan påvirker det de andre? Hvordan påvirker det skuespillerne? Altså, musical performer er også sindssygt skarpe, fordi de laver så mange musicals, og kan sige så meget godt om, hvordan var det at spille den her karakter, hvordan føles det at synge den her sang. De er jo ret beset dem af os, der har set og oplevet flest musicals. Så altså, de ved, hvad de taler om, ikke? Du nævnte også koreografi, og nu tog jeg bare de 3 andre ben der i det, fordi der er jo mange aspekter, som vores production design og scenografi, og der er alle mulige ting, der spiller sammen i det her. Det er bare oftest nogle funktioner, der lige kommer tanden efter, at dramatikeren i hvert fald noget ret langt på det. Dog på sådan noget som for eksempel Ingvar, der var jeg jo så instruktør, der er en svensk forestilling, så jeg har ikke skrevet et ord på den, og ikke ændret et ord. Vi var meget teksttro. Ja, men fremragende oversættelse er sjovt nok som Mads Æbelø. Det hele bliver i familien stadigvæk, ikke? Ja, det gør det. Men fordi den er også sung through, der bliver heller ikke talt i den, og den er meget, man skal lede efter, narrativet er derinde,
Men man skal eddermame ind og lede efter, og jeg har også set opsætninger af den, hvor man ikke har kigget efter narrativet, og så har man performet numrene, og det er fint, og det bliver godt, og der er et skønt svensk folkemusik, og ej, hvor er det hyggeligt, og satirisk bid og sådan noget, men der er faktisk rød tråd, der er ting, man kan gå ind og arbejde med derinde. Men det var for mig et arbejde meget tidligt i processen, sammen med koreografen, Ernestine Louise Ernie, og så med Lise Birk, som var scenograf på det, at de var med ind meget tidligt, at vi lagde mange historieelementerne over i deres arbejde. Så ja, det vil jeg sige, det, når jeg nu ikke havde et forfatterrum, hvor vi kunne sidde og skrive, fordi det måtte vi jo ikke. Det måtte vi ikke. Det måtte vi ikke. Nej. Men så kunne vi stage fortælling fysisk. Så det bliver også en slags forfatterskab. Og det er der, hvor jeg tror, noget af det Katja også taler om, det der med, at det er vigtigt, at vi så som dramatikere ikke er overbeskyttende omkring vores værk, lige når man går ind i så stor en samarbejdsform, som musical er. Det er fordi noget af det, der løfter vores fortælling, det er den måde, det så bliver iscenesat. Så det skal være et samarbejde. Altså hvis vi bare lukker de der døre derimellem, det er et endnu større problem. Jeg oplever nærmest, det er et endnu større problem på musical, hvis det er, at de afdelinger ikke taler sammen. Ja, er du sindssyg. Og jeg tror egentlig ikke, det er så unormalt at involvere, måske ikke i starten af processen, men i slutningen af processen. Til næste år skal vi spille en musical, der hedder Fang Vind, som i efteråret var i afslutningsfasen af at få skrevet manuskript. Og der holdt vi faktisk en workshop med fokus på koreografi. Netop for at finde ud af det her med, okay, der er den her sekvens, hvor meget af det skal vi fortælle gennem replikker, og hvor meget af det kan vi fortælle gennem bevægelse i stedet. Præcis. Og vi havde også scenografen med ind over i den her proces. Der er nogle helt lavpraktiske ting, sådan her skal nogen nå ud af en scene og ind igen, så her skal vi have noget, der fylder her. Men også, hvad kan vi fortælle med sceneriet? Altså, hvad behøver at være replikker, hvad behøver at være... Ja, det er en virkelig vigtig proces, som ikke fylder meget i starten, men som fylder rigtig meget til sidst, og eventuelt i et prøveforløb også. Altså, og jeg tænker, at det kommer også til at fylde meget i vores prøveforløb. Netop fordi Fange Vinden, altså fordi, at det er en musical, så der er meget dans, og der er mange slåskampe, altså det her med, at det skal virkelig være integreret, det her tredje ben, som jo altså også er vigtigt, men som selvfølgelig ikke fylder så meget i lige dit og mit arbejde, fordi vi er meget på teksten, ikke? Jo. Men stadigvæk skal tænkes ind som en ret stor komponent i det. Jeg er meget enig, og jeg synes netop også, det skal komme ind til. Jeg synes, man er nødt til at også lige give dramatikeren ro til at forme et eller andet først, som man så kan arbejde på. Så det er nok ikke det første åbne rum, frit for alle. Vi deviser store musicals frem, bare helt fra bunden, helt fra starten. Der er nok noget der, hvor det kan være en udfordring. Der kan man godt idé-generere noget, men der skal nok et eller andet sted, skal der nok være et lidt beskyttet værksted, hvor man lige kan samle og formulere og udkomme med noget, der ligner et eller andet antal nummer på draftet, om det så er first draft eller 20. draft, eller hvor vi er henne. Ikke? Men derfra er jeg meget enig, altså for pokker få dem endelig ind, også fordi der er igen, for mig handler det helt klart om at jagte potentialet i det, fordi der kommer nogle faggrupper ind, som så kan se noget af det, man har. Så, det her, det kan jeg fortælle på den måde. Vi kan løfte, de kan danse det her på den her måde, eller bevægelsen kan være, hvis det ikke er dans, så kan det være stadig en koreografisk bevægelse, eller en iscenesættelse, eller men scenografien kan det her. Yeah. Og vi kan sidde og være bekymrede, om vi har ikke skrevet det der, fordi det sceneskift kan vi ikke lave. Så sidder der en scenograf, der siger, jo, jeg gør sådan her, så drejer jeg den her, så gør vi sådan her, så kommer det her ud af væggen, og så sidder man og tænker, okay, genialt, fedt, fantastisk. Altså igen, og nu kommer jeg til at modsige det, jeg lige sagde. Man kan jo også faktisk, hvis man vil som dramatiker, tænke det ind fra starten af processen. Og igen, lad være med at se de her rammer som begrænsende, men se det som potentiale. Altså hvis vi lige hopper tilbage i musicalhistorien, så var der jo engang noget, der hed en drømmeballet. Vi bruger det ikke rigtig mere, hvilket på en eller anden måde er en skam, men det var typisk i anden akt, sådan en hel sekvens, der kun blev fortalt gennem dans. Der bliver ikke sagt et ord. Altså det bliver kun fortalt igennem bevægelse, og det tænker jeg, at dem, der har skrevet den musical, det er de ting, det er fra start af. Altså, må de have skrevet en regibemærkning, der skal være den her scene. Det bliver danset. Jeg vil ikke skrive noget her. Det skal danses. Og det tror jeg egentlig igen er et af de relativt uudnyttede potentialer, som musicalen har. Altså, så må man finde ud af, hvad for en dansestil skal det være? Hvorfor skal det danses? Hvad er det kan fortælle, som ord ikke kan fortælle? Så det synes jeg egentlig godt, man kan tænke ind som dramatiker fra start af, hvis man har den kreative lyst. Det lyder også som om, at det I har meget fokus på, er, at der kommer flere show. Ikke show som i passage show, men show don't tell ind i musicalen, end man måske kan gøre i andre scenekunstformer. Fordi den er i den store musical mere blown op, der er mere visuel forankring, så man kan gøre noget igennem dans, man kan gøre noget igennem scenografien. Og
musicalen bliver ekstra fed, når man ligesom får brugt alle de her komponenter, og tillader sig som dramatiker at sige, jamen alt ligger ikke på mit manuskript, Præcis. men det ligger i netop det samlede holdarbejde, som der er på musicalproduktion. Og at der er en kæmpe gave i, at det med, at man kan workshop ting, og så gå tilbage og udvikle workshop-test. Og du siger det der med klipperummet, og sådan, jeg vil ønske, at vi havde fundet ud af, at vi manglede den her scene noget før. Præcis. Altså sådan, Lige som præcis. jeg tror, sker meget tit i et klipperum. Ja, jamen det gør det. Og så er man ude af det reshoots, og så og det er frustrerende, og det er dyrt, og alt muligt. Sådan, ikke? Jamen, jeg er meget enig, og jo mere man kan foregribe det på forhånd, og netop hvad kan vi lægge over, så det ikke bliver en redundant replik, der så også lige om lidt bliver sunget, og også bliver danset, og føler står malet i scenografien. Og man ser solen stå op i baggrunden i scenografien, og der er en, der siger, nu står solen op, og man hører sangen, morgenen, se hvor solen står op, ikke? Og man er sådan lidt, yes, og der står et helt ensemble af danser derovre, der danser en solopgang samtidig. Og så hold da kæft, man. Står sikkert også i programmet. Og forestillingen hedder så et solopgang over. Så er man sådan, oh my god. Ja, ikke? Altså, det kunne godt være, at man i fællesskab kunne have fundet ud af, at dramatikeren var i samarbejde med de andre med til at beslutte, hvilket af vores mange vidunderlige fortælleelementer er det, hvor vi fortæller, at solen står op. Og det er da helt sikkert en svær kunst, men jeg tror også, man skal se det som en gave. Altså, fordi nogle gange er der da helt sikkert nogle udfordringer i teksten. I Fangvinden er der sådan helt lavpraktisk nogen, der skal blive forelsket i hinanden rimelig hurtigt, fordi vi har et plot, der skal fremad. Og det er sådan lidt, okay, hvordan får vi lige gjort det på en måde, hvor det giver mening? Men det gør vi ved, at de har en meget flot koreograferet sværkamp. Altså der tænker jeg, der har forfatterne, de har ligesom været sådan, det kan vi ikke løse. Er der nogen af jer andre, der kan løse det? Der er det med sværkamp, den tager du. Altså, det kan da også være en kæmpe gave, tænker jeg, til en kunstnerisk proces. Ja. Helt vildt. Og der kan samtidig, synes jeg jo netop, altså igen, nu sagde jeg, at jeg ikke er ballettens mester. Det er jeg ved Gud ikke. Jeg er meget, som instruktør, jeg er meget afhængig af min koreograf i forhold til at sætte trin på, og til at undgå, at det kommer til at ligne en gymnastikopvisning, men det faktisk bliver fortællende dans. Men der er jo netop sådan noget som bevægelse, kropslighed og sådan noget, er faktisk noget, der er for mig som dramatiker et shortcut til at connect, til at forbinde to mennesker, til at skabe en dybere følelse. Mere end hvis de bare står og siger nogle ord til hinanden, fordi vi er nu sidder der forfattere og dramaturger rundt om bordet, vi kender alle sammen udtrykket, vi er ikke vores ord, vi er vores handlinger. Både som dramatiske karakterer som mennesker, så vi kan sige alt muligt, men så taler vi altid, så skal vi altid finde subteksten. Vi antager, at karakteren lyver. Vi antager, at der er mere nedenunder og sådan noget. Men når vi så går i handling, så afslører mennesket tit sig selv, og karaktererne tit sig selv. Så det at bruge dansen der, også som du sagde tidligere, kontrasten, ikke? Fordi så kan de godt stå og sige et eller andet, som jeg hader dig, sådan noget. Det kan man se på dansen, de ikke gør. Eksempelvis. Altså, ikke? Og der tror man mere på dansen. Ja. Altså, der tror man på kroppen, der tror man på fysikken i det og sådan noget, ikke? Og det er bare et kæmpe værktøj for en forfatter ikke at have adgang til. Men og jeg tænker også, at der er noget i de her workshops, hvor man netop får noget tilbage. Nu siger du det med koreografien. Der er jo også noget med, når man ser, hvordan en karakter begynder at danse. Jamen, der er noget, man kan tage med tilbage, og der ændrer en måde, hvordan man tænker, at karakteren måske er på. Eller netop en workshop med nogle musical-performer, der giver nogle forskellige bud på karakteren, og så var det måske ikke de første 5 bud, men så var det 6. og så var sådan, gud, det er det der. Den der nerve, den skal jeg have ned. Altså sådan, man får så meget tilbage. Så den der sådan back and forth proces, tror jeg er alle kunstneriske processer. Samtidig har vi jo også så selvfølgelig eksemplerne, for når vi gør det der med, når det er dansen eller kroppen, eller der kommer en bestemt på, så kommer casting også til at betyde helt ufattelig meget. Og sommetider har vi selvfølgelig eksemplet, hvor der er noget, der er skrevet til en bestemt performer. Igen, nu melder jeg bare rundt i den samme kage her, men altså for eksempel Charles Tante, er der en meget tung arv med at skulle løfte Dirch Passers rolle. Ikke for at underkende Ove Sprogøe og hvem der ellers er med i den, men bare lige i den rolle af Dirch Passers rolle, i den film er Dirch Passers rolle så definerende. Den er ikonisk. Fuldstændig. Og for os var det meget vigtigt at meget tidligt finde ud af, hvem der skulle spille den, og hvordan ville det take blive på den, så det kunne være med til også at trække os som dramatikere ud af at skrive Dirch Passer. Fordi der er ikke nogen, der skal belastes af at skulle prøve at kopiere ham. Det kan ikke undgå at blive en fattigere kopi. Så der skulle ligesom ind og arbejdes med at finde nogen, der både kunne det komiske, kunne sangen, kunne det ene, og meget hurtigt var Lars Mølsted på plads i den rolle. Og det betyder ikke, at alle, der spiller Charles Dante fremover, skal spille enten Lars eller spille Dirch. Men bare at åbningen nu er trukket en lille smule over, så det stadig, man forhåbentlig genkender karakteren fra filmen, men det er stadig forhåbentlig trukket over til, at der er frirum til at fortolke på det. Gør helt klart noget, og der er det sjovt som instruktør.
nu er det en dramatiker-podcast, men vi sidder i autorhuset, og instruktørerne bor også herinde, og de må jo gerne lytte med, ikke? Ja. Det er jo ikke forment adgang til det er for alle. Jamen det er for alle. Så for dem, der sidder, og det ved jeg jo, der også er nogle af dramatikerne herindefra, der også sidder med instruktøren i maven og sådan noget, ikke? Men det er det der øjeblik at have åbenhed i casting audition for at ikke på forhånd og så sige, det skal være på præcis den her måde, dem der kommer ind. Nu leder jeg indtil der kommer den ind, jeg har set på. Men at være åben for de mennesker, der kommer ind og yder noget, også fordi det tager, og hvis man sørger for at udtrykke det, så det vil være rådet til instruktørerne i auditionfasen, hvis man sørger for også i rummet at udtrykke, at den, der går ind og leverer en audition, kan per definition ikke lave noget forkert. De kommer ind nu, og så giver de et oprigtigt ærligt bud på den rolle, der er, og så må man sidde og vælge derfra, hvilke farver, der passer sammen, og det ene eller andet. Det er bare, der sker nemlig noget der, når der så kommer en anden stemme på, end den, der man lige havde. Vi har jo nogle AI-stemmer inde, ligesom der Final Draft-programmet i starten havde sådan 2 eller 4 sådan stemmer, man kunne sætte den til at læse højt med. Det er dem, vi har inde i vores eget lille, når vi læser for os selv, ikke? Og lige pludselig, så når man hiver andre ind, så kommer der sådan 1000 nye nuancer på. Og bare det, at vi havde 6 nye stemmer på, da vi læste Aqua her mandag, gør også bare, at vi havde forestillet os noget med nogle af karaktererne. Der er nogen, der sidder og læser på det, lige giver det en vinkling, og Katja som dramaturg så med det samme siger, prøv, den der vinkling der var på det der, den karakter kunne man ikke. Og sådan, Altså, det er jo en kæmpe gave. Ja. Og får også andre til at se meget bedre ud. Det er jo også det handler om. Det er jo, i virkeligheden er det bare det handler om alt, det du taler om. Ikke? Det er for at få os dramatikere til at se pissegodt ud. At vi skal hive alle de andre virkelig dygtige folk ind. Og løfte vores værk. Det er underligt at have folk omkring sig, der bare, hvis arbejdet der faktisk så godt ud. Det er det bedste i verden. Ja. Og der kommer der ikke en eneste faggruppe ind der har interesse i at sige, nu skal jeg få dramatikerne til at se virkelig dårligt ud. Det er jo en dramaturgs fornemmeste opgave, det at være sådan, det du har skrevet, det du mener med det, det her, ja, ikke? Præcis. Så bare være sådan, jo, det var lige præcis. Ja, præcis. Ja, præcis. Nu var du inde på det her 11 o'clock number. Så tænker jeg, at det er værd at nævne eventuelt nogle flere af de her bestemte typer af sange, som man ser i mange musicals. Der er en klassisk I Want song, som skal udtrykke en karakters want, der i titlen. Der er en I Am song, der er det her 11 o'clock number, der er et åbningsnummer, store ensemblenummer. I kan sikkert nævne endnu flere, end jeg lige har gjort. Hvordan er det, man bruger dem her, også uden at det bliver for skabelonagtigt? Ja. Altså sådan, så man bare kan genkende, så gik der 5 minutter, så havde vi et I Want song. Og sådan, kan I sætte mig lidt ind i tankerne omkring, hvordan man bruger de her typer af sange i musicals? Det der i musical kredse ofte er den sådan lidt forkætrede, forhatte I Want sang, som du nævner. Som jeg personligt elsker. Og jeg elsker. Hvor er det skønt, vi sidder i et rum af artsfælder her med. Det er bare en, der ofte er udskilt, men jeg tror, grunden til, den er udskilt, det er, fordi den er så nem at identificere, når det er det, de gør lige nu. Fordi I Want-sangen, som inde på, det er en sang, hvor hovedkarakteren, i princippet kan alle karakterer gøre det, men det er jo hovedkarakteren, der gør det, stiller sig frem og jo helt decideret erklærer, jeg vil det her. Der er navnet I Want-sang. Derfor ligger den selvfølgelig også tidligt i forestillingen. Vi er tidligt på den dramaturgiske rejse. En karakter, der begynder at definere over for sig selv, hvad skal jeg, hvad vil jeg opnå i målet. Alle dramatikere kender til begreberne want og need, og det er en karakter, der på det tidspunkt er bevidst om sit want, ikke nødvendigvis endnu sit need. Men jeg vil. Og det bliver så tydeligt, når en karakter siger, at jeg vil det her på et tidspunkt, hvor hovedkarakteren skal state sin vilje. Så derfor tror jeg netop, at det folk, de opponerer imod, det er tydeligheden i grebet. Og så at de dårlige eksempler på en I Want-sang, der er det så igen, som Katja siger, redundant. Det er en karakter, der siger, ej, hvor vil jeg bare gerne have en kasse æbler, og nu synger jeg i 4 minutter, jeg vil have en kasse æbler. Det er en rimelig svag want, for måske kan man lave en forestilling over det. Den er til dig, Katja, den kan du. Hvad blev vi ikke enige om, før man kan lave en forestilling over alt? Over alt? Apple Box The Musical, ja, helt, jeg køber den. Men hvis vi ser bort fra, at det kan gøres banalt, det kan gøres redundant lyrik, og det kan alt muligt at gøres forudsigeligt og sådan noget, så for mig er det faktisk, det vil være mit sådan en ting, jeg vil opfordre til alle, også når man ikke skal musical. Når jeg underviser på manuskriptskolen for børnefiktion, så en af de øvelser, jeg sætter eleverne til,
Det er voksne, der skriver til børn og unge på skolen, på tværs af medier, også teater, også film og tv og bøger, og sådan noget, men også meget litteratur. Det er simpelthen at lave en øvelse med deres hovedkarakter, hvor de skal skrive en I Want-sang til hovedkarakteren. Og den skal jo aldrig være med. Den skal ikke være med i børnebogen, den skal ikke være med i deres radiohørespil, eller hvad det er. Det er slet ikke. Men det, at de kan sætte sig ind i den scene på det tidspunkt, hvad vil min hovedkarakter? Hvis han eller hun skulle udtrykke sin vilje i en sang, hvordan lyder den så? Og lige pludselig så tvinger det forfatteren til at blive meget, meget bevidst om og meget tydelig omkring, hvad min hovedkarakter dramaturgisk vil. Så kan man fyre den bagefter. Men det er bare den øvelse og den klarhed, der kan komme der, det gør en dramaturg som Katja glad, fordi så kan man sige, ej, se, I har en klar vilje i jeres hovedkarakter, og den driver al handling herfra. Så for mig er, selv hvis man vælger at skrive den, og så fyre den for sin musical, så næsten en af de hjørnesten, man skal kunne, som dramatiker og lyriker, kunne lave, det er en I Want-sang til sin hovedkarakter. Så den er essentiel for mig, og man bare, hvad er Disneys Den Lille Havfrue uden leve som dem? Altså, det er bare... Altså, det er Oscar-vindende sange, vi snakker om. Men det er jo det, det er. Ja. Det er det er Oscar-vindende sange. Det er Oscar-vindende momenter. Det er bare... fordi det er også der, vi... how far I'll go. Det er bare sådan, man er bare sådan, jeg er med dig, jeg forstår dig, nu er jeg allieret med dig, jeg er med dig på rejsen herfra. Så nu nævnte du både Leve som dem og How Far I'll Go fra Moana. Ja. Det, der måske også kan være i de tekster, det er meget en længsel, der bliver udtrykt, uden at det er konkret, jamen jeg skal giftes med prins Erik. Nej, det er, jeg vil op og leve blandt dem. Altså, det er den der sådan udforskning, det eventyr, at I Want Song ikke behøver at være så konkret, så at vi siger, at det er det her, så har vi 2 streger under, men at det er den der sådan længsel, der bliver udtrykt, så det er enormt meget følelsesbetonet. Ja, 100% enig. Jamen prøv at, altså, hvis man tager det der med at sige, hvornår ligger... Egon Olsens I Want-sang må handle noget om at få respekt og få penge. Men altså, i virkeligheden er det jo ikke om at blive millionær, altså få penge, det er hans venner, der vil det. Men for ham handler det om at få den der anerkendelse for det geni, han er. Hans I Want-sang, det er ikke, her er planen, klokken det og det, gør vi det. Det er den, der kommer bagefter. Så jeg vil, for at få min I Want-sang opfyldt, så vil jeg giftes med prins Erik. Det er den, der følger bagefter. Ja, det er den nemme plan-sang. Men så synes jeg også, det er spændende. Det spændende er jo også, at de kan bruges på mange måder. Nu snakkede vi lige om Wicked før, ikke? Og hendes I Want-sang er tydeligvis The Wizard and I. Ja. Hun vil gerne med The Wizard, og det tror hun er hendes ønske, men det er det jo ikke, venner. Altså, det er det jo ikke. Hun snakker om, at så kan han forvandle hendes hud fra grøn til normal og bla bla bla. Så det, vi får ud af den I Want-sang, det er jo, at hun ved ikke, hvad hun vil. Nej. Jeg tror også, man skal se det som... Jeg tror, jeg vil se både I Want-sang, men jeg vil egentlig se alle de her sange som en dramaturgisk model, som er rigtig vigtig at have en bevidsthed om. Og jeg tænker, gør dramatikere ikke det samme med sådan noget som berettermodellen. Altså man har den her bevidsthed om, at der er den her ting, som rigtig mange historier følger. Og når man er bevidst om den, så kan man begynde at bryde den. Altså man skal kende de her regler, før man kan bryde dem. Altså før det bliver sjovt at bryde dem. Før at man kan have en hovedkarakter, der lyver i sin I Want-sang. Ikke? Altså, vi gør det samme i Fang Vinden, for simpelthen lige må være sådan. Må man gerne. Jeg tror egentlig, at hvis jeg var dramatiker, så ville jeg skabe mig en meget stor bevidsthed om, hvad er de her sange, hvad er det, de kan, hvad er det, de gør, og så vil jeg se, hvordan kan vi få noget sjovt ud af det. Altså, hvordan kan vi lege med det, eller hvordan kan vi bruge dem i den form, de er tiltænkt, ikke? Altså, uden at man skal følge en eller anden model. Det vil være det, jeg vil gøre. Altså, fordi de kan meget. Der er jo en grund til, det er der. Ligesom der er en grund til, at berettermodellen findes. Det kan noget, det rører noget i folk. Men det betyder ikke, at vi ikke kan bryde det, og vi ikke kan gøre noget sjovt med det. Altså. Nej, og altså, som så siger selv, for alle vidunderlige forsøg altid på så at fuldstændig bryde og gøre noget helt andet, så ender folk alligevel tilbage med at egentlig fortælle. Men så har man i det mindste så udfordret begreberne og lige twistet det, gjort det på en anden måde, lagt løgnen ind i I Want sang. Så jeg synes, det er et super godt greb netop, fordi så er vi over i det igen, det her med want og need på det, ikke? Så man er bevidst om at sige, jeg vil have ved det her, men når det er noget andet, jeg har behov for på sigt. Det er jo... Det bliver nemlig også meget redundant, hvis de så er super bevidste om det. Og det gør man måske bare... Jeg tror godt, igen, vi må jo så netop helst ikke nødvendigvis udstille alt for mange af vores kolleger, men der kunne man netop godt måske grave nogle eksempler frem, hvor der bliver wanted og needed bare fuldstændig en til en tydeligt udstillet i want-sangen, og så er det, og så er man slet 2 timer senere. Ja, det var korrekt. Det var det, du sagde, og det således sket for øjnene af mig. Jeg tror stadig, det er virkelig, virkelig vigtigt bevidsthed af. Altså generelt, når man arbejder med musicals, skal vi lige tage lidt baggrund med, musicals er jo en virkelig ny genre. Altså folk er meget, kun få,
kunstform. Folk er meget uenige om, hvornår den opstod, men den er i hvert fald ikke mere end 150 år gammel. Altså, max. Og fordi det er sådan en ny kunstform, så er den også bare låst i nogle forventninger lige nu. Jeg siger, at vi som kunstnere skal overhovedet ikke føle os begrænset, men det er virkelig godt at være bevidst om, når jeg opsætter en musical, hvad er det så egentlig folk forventer at se? Ja. Fordi de forventer en I Want Song, de forventer det der 11 o'clock number, og hvis vi så vælger at gøre noget andet, så skal vi bare være bevidste om, hvilken effekt det så har. Og jeg siger ikke, at vi ikke skal gøre det, vi skal bare hele tiden være bevidste om, helheden i det. Ikke? Altså, hvad er det, folk sidder tilbage med til sidst? Ja, fuldstændig. Altså, det er jo lige præcis. Det er jo rigtig meget det her med den overenskomst, der er med det publikum, der går ind. Fordi vi er jo også velsignet af et publikum, der er, nu talte du, Frederik, om, at det jo simpelthen er en billetsælgende genre inden for scenekunst eller form, inden for scenekunst i Danmark. Ja, men det er den jo netop også, fordi ikke alle, men en stor del af publikum har netop nogle forventninger. Man har nogle ting til, okay, men det er det her, jeg går ind til. Og det er jo tvækket svært, fordi det gør, at der er en stærk, loyal fanbase, men som også har set mange ting, som også gradvist bliver mere og mere uddannet i at se flere ting, og også selv bliver, altså det vil sige, dem må vi heller ikke komme til at overfodre med det, de kender for meget, fordi som på et eller andet tidspunkt, så føler de også, at nu har de set det. Altså selv de mest diehard af dem på et eller andet tidspunkt føler også, at de har set Sommer i Tyrol. Og den kan være skønt og hyggelig at sætte op. Det er slet ikke, for den skal du også spille på scener rundt omkring. De skal alle sammen spille på scener. Alt, hele tiden. Alle steder. Alt. Det er slet ikke det. Men på et eller andet tidspunkt, så vil de også gerne så lige udfordre sig i noget nyt, og kender godt dramaturgien og formsproget og sådan noget. Det vil jeg springe ind og sige. Det synes jeg er en god pointe, som jeg har stået på meget i at skrive tv. Den her med, okay, publikum er blevet virkelig trænet nu. Vi har alle sammen brugt rigtig meget tid på at se rigtig meget fjernsyn, især inden for de sidste 20 år. Og at den synes jeg, oplever jeg egentlig mest som en frisættende fordel, som man bare skal tage på sig. Ja. Og ligesom sige, jamen hvis publikum er trænet, hvis de har de her forventninger, så sætter det mig som skaber fri til ikke at rive alt op med rodet og bare lave et eller andet, som forstår mig, hvad jeg, men netop lige sige, jamen så ved de godt, at de første 5 minutter af et afsnit, der er vi helt frie til at starte et fuldstændig andet sted, så skal vi nok vende tilbage til hovedkarakteren, eller whatever. Altså der er så meget, så mange regler, som man kan lægge bag sig, fordi folk er med på, hvad der foregår. Ja. Og det synes jeg, der er bolden bare på vores banehalvdel til at sige, okay, det er et trænet publikum, så hæver vi barren, ikke? Jeg er meget enig med dig, og det er, der oplever jeg faktisk heller ikke nødvendigvis, at det er så meget så dramatikerne, der er bremseklodsen der. Det kan måske være nogle af dem, der faktisk reelt har penge ud at svømme, og gerne vil være sikker på, at man ikke skræmmer folk helt væk. Men jeg tror, at en af grundene til, at musical stadigvæk kan være så meget i vækst herhjemme, som en så ung genre, 150 år, ligesom en anden genre, jeg vil nævne nu, der også er mange steder super udskilt, men er en også virkelig, virkelig spændende og stærk udtryksform, som også er 150 år gammel, som er revyen, som også er en stærk forankret dansk tradition, som er meget korte, præcise, hurtige fortællinger. Meget gerne, synes jeg, med et samtidig måske lidt skarpere og lidt dybere satirisk bud, end nogen måske tør. Fordi det er også en, hvor jeg siger, der kan vi også godt skubbe. Vi kan også og stadigvæk være lojal over for den fanbase, der er. Men der har vi jo et publikum i Danmark, som er vendet til at se også nogle af budskaberne fortalt i sang og i dans og i mimisk. Altså, så på den måde har vi faktisk et ikke, det er ikke, og nu nogle begreber, som jeg igen heller ikke er så super stor fan af at bruge, men vi har faktisk i det brede publikum mere end nødvendigvis i det elitære publikum end i anmelderstand, så har vi faktisk en befolkning, en bredere kultur, det er så grimt et ord, kulturforbrugende mængde af mennesker i Danmark, som er vant til at se de her ting. De er vant til at gå i teater, se revy, se musical, se farser, se syngespil. De kan godt de her ting, og de connecter med det, de bliver berørt af det, de griner, de græder, de bliver rørt, de bliver vrede, de bliver forarvet, de bliver bekræftet i, hvad de har ret i, de bliver udfordret, de bliver samtidig skubbet på deres ideologiske overbevisning og sådan noget, på en måde, hvor det er sådan lidt fordømmende blik, oplever jeg tit kommer nogle andre steder fra, og anmelderne skal også mene, hvad de vil, og det er der nogen, så jeg ved ikke, hvor kulturlinjen bor, men fint nok kalder vi kulturlinjen, det de mener, må de mene.
Jeg synes, det er synd, når vi internt i branchen har de her, og sidder og skyder dem. Jeg kan ikke lide den der genre, den er ikke, jeg laver fin kunst derovre, fordi jeg kan gerne tage, uanset hvilken en form du arbejder med i Danmark, om det er tv. Da jeg gik på filmskolen, der var der eddermame 2001 til 2005, der var der 1 eller 2 på min årgang, der gerne ville ud og lave tv. Det var simpelthen ikke fint nok til alle de andre filmfolk på filmskolen. Klip til få år efter, så lever, altså der er få af dem, der laver spillefilm, de lever alle sammen af at lave tv, og elsker det og ophøjer det. Da jeg gik på filmskolen, der kunne du ikke noget sted gå ud og pitche en idé, der var baseret på en bog. Det var simpelthen totalt no-go. Det var kun originale idéer, der kunne bruges til noget. Klip til i dag. Det er meget, meget svært at komme med en original idé, hvis ikke du har en eksisterende IP, en franchise, en bog, så er det baseret på. Da jeg gik på filmskolen, der var Rejseholdet lige kommet, og det blev meget talt om det, man siger, okay, det er så nok også den eneste serie, der kan slippe afsted med at have pistoler i dansk film, fordi mord og vold og sådan noget, det findes ikke i Danmark. Klip til i dag, hvis du skal lave en lille familiekomedie, så er det måske lidt mærkeligt, hvis ikke der også lige kommer nogen med pistol på et tidspunkt. Altså det er bare, de ting, de skifter, og jeg tror, vi kan godt bare starte med at pakke alle de der genre-spændende, overskridende fordomme ned. Jeg har lidt spørgsmål mere omkring de her I Want songs. De er jo igangsættende for hele musicalens handling, men så skal der jo komme en masse andre sange efterfølgende. Ja. Hvordan sikrer man sig, at de netop bliver handlingsbærende, og at når sangen er slut, så er vi et andet sted, end var før? Ja. At det ikke kun er følelser, men det er, nu rykker vi handlingen videre. Ja. Altså helt lavpraktisk kan du vel lave den øvelse og tage sangen ud og læse manuskriptet, og fungerer det stadigvæk? Ja. Eller der skulle så gerne være nogle store huller, hvor de her sange skulle have været, ikke? Altså, men, og nu lyder det let, men det er det faktisk ikke. Altså, det er jo en bevidsthed, man hele tiden skal have med sig. Og det kan helt klart også være en hjælp, tænker jeg, sådan at se på, hvad er det kunstneriske valg, jeg har taget om min musik? Altså, hvad er det, den skal kunne? For eksempel i Next to Normal, som vi har snakket om, der kommer der altid nogle store rocksange, når den bipolare hovedkarakter ligesom er længst ude i sin sygdom. Altså, når hun har en manisk episode, så bliver det typisk illustreret med en rigtig fed rocksang. Og nogle gange så joiner hendes datter hende musikalsk, fordi hun begynder at tage nogle stoffer og også er ude et sted. Ikke? Altså, så jeg tænker, hvis man har lavet nogle koncepter for sig selv, som for eksempel, når min hovedperson er manisk, så hører hun rockmusik over det hele, så kan man også bruge det til, jamen, hvornår er det, at vi så kan bruge musikken på en meningsfuld måde. Altså, man kan give sig selv mange hjælpemidler. Jeg vil have gjort sådan nogle tanker fra start af, om hvordan er det, jeg vil bruge mine kunstneriske komponenter. Jeg tror bare, det essentielle er virkelig præcis det, der stadig kan holde fast i. Hvad er det, vi narrativt og karaktermæssigt skal fortælle med den sang, der kommer nu? Fordi når man ikke gør det, så kommer vi ud i det der redundans, vi har talt om. Så er det lidt, at man bruger sangen i forestillingen som underlægningsmusik i film, som er fantastisk og er stemningsskabende og alt muligt. Men det vil lidt svare til, at man ikke spiller musikken samtidig. Altså, så er det Psycho. Så spiller vi ikke musikken samtidig med scenen i brusebadet. Vi spiller scenen uden. Og når der sker det, der sker uden spoiler, sker ind i brusebadet, så stopper vi lige film, og så spiller vi musikken, for vi også lige skal høre. Altså, det er samtidig sådan sange bliver brugt. Det betyder ikke, at det skal pladre ind over hinanden, så man ikke kan høre det. For det er jo noget af det næste, en dramatikerudfordring. Kan man have nogen, der står og synger noget, samtidig med, at der er nogen, der siger nogle virkelig, virkelig vigtige replikker. Hvad hører man så efter? Hvad mudrer? Og der skal vi som dramatikere samtidig lige passe på, at vi ikke overvurderer vægten af det talte ord, fordi det er meget, meget naturligt, at man begynder at høre mere efter den musik, der spiller ind i scenen. Vi hører ikke underlægningsmusikken i filmen så meget, men på scenen træder musikken og vokalen foran. Så kan det godt være, at der er nogen, der siger noget, men det bliver nærmest bare forstyrrende for. altså, den taler højt, musikken. Ja. Og så er det jo en balance. Igen det der workshops, readings, workshops, sparring udefra, det bare bliver så sindssygt vigtigt, fordi man kan godt have en eller anden, altså at ramme den der balance, hvad er så blevet overfortalt, hvad er blevet underfortalt. Og vi kan godt sidde sådan, jamen det har vi jo sagt, der var en karakter, der sagde det, ja, mens der var 4 andre, der sang, og det var et kompliceret budskab, og det skete her, mens, og der var noget, og I havde også noget, der eksploderede herover, sådan noget. Det var der ikke nogen, der fangede. Okay. Og så andre gange må man sige, vi må nok hellere lige lægge den replik, og de synger det også lige, og det er vigtigt, at man får det her, så derfor stopper vi lige sangen, så siger de det en gang til, og så kan man se Katja, der sidder og siger, ja, altså det forstod jeg godt første gang, det blev sagt, I behøver ikke, fedt. Ja. Det er en balance, ikke? Det er en balance, altså, hvis det er noget meget vigtigt, så må man sgu også godt sige det, selvom det er blevet sunget. Ja. Det er ikke, at der er sådan en, det må du aldrig gøre regel. Det er mere sådan, nej. Ja, præcis. Finde balancen i det. Ja. Vi har jo netop været inde på det her omkring workshops og en masse udvikling.
Og hvis man bare lige retter blikket mod West End og Broadway, som jo er de helt store sådan, steder, hvor der bliver produceret musicals, inden forestillingerne derhen, så har de jo tit havde haft nogle testruns på andre mindre scener, og der har været, altså produktionen har decideret spillet, og så er man gået tilbage, og så har man lavet om og frem og tilbage. Der er mange af de her sådan udviklingsprocesser, hvor man tester blandt andet det her af. Men i Danmark, hvis vi zoomer ud og kigger på musicalbranchen i Danmark, det gør vi jo ikke her. Nej. Hvordan helt konkret udvikler vi musicals i Danmark? Okay, skal vi først lige tage den meget, meget kedelige detur, som hedder økonomi. Ja. Altså fordi det, som er en udfordring for eksempel en scenekunstinstitution som vores, der har til formål at udvikle nye musicals, det er, at det er også en meget, meget dyr kunstform at producere, og det er vores personlige oplevelse i hvert fald, at det mangler der lidt en anerkendelse af nogle gange. At producere teater som vores, hvis at producere teater, så koster det i hvert fald 2 gange mere at lave vores, hvis ikke 3 gange mere. Men vi får nogenlunde økonomisk de samme udviklingsmidler som andre teatre på vores størrelse. Og det er ikke en klagesejr. Jo, altså hvis nogen har penge liggende, så sender jeg bare. Vi ved efter et mobile pay nummer, man kan sende til. Præcis. Det er mere for at sige, at vi udvikler helt sikkert ikke så meget og så lang tid, som vi har et ønske om, og som vi kan se en nødvendighed af at gøre. Vi udvikler stadig en masse. Men der er den kedelige detalje, som er grunden til, at vi ikke gør det der. Som er grunden til, at vi måske bruger 3 år på at udvikle en musical, og ikke 10 år, selvom at det kunstneriske produkt sagtens skulle have båret, at vi havde udviklet på den i 10 år. Og så må man også bare sige, inden for private fonde, igen oplever vi, at det kan være svært at få støtte, fordi der er en eller anden forventning om, at musicals kan klare sig selv på markedsvilkår, fordi vi har mange publikummer. Og det har vi. Det har vi virkelig. Men igen vender vi tilbage til, at det er så dyrt at producere, så vi kan ikke klare os selv på markedsvilkår. I hvert fald ikke, hvis man vil lave noget andet end Grease. Altså hvis man gerne vil lave noget, der er originalt og nyskabende, har vi også brug for økonomisk støtte. Det får vi heldigvis. Ikke så meget, som vi kunne ønske. Sådan har alle teatre det sikkert. Så bare for at sige, at en del af grunden til, at vi ikke udvikler på samme måde, som de gør andre steder, det er, at der mangler en økonomisk side, der skal følge med. Og ved du hvad, det kommer. Det er jeg fuldstændig sikker på. Det kommer lige om lidt, når vi har lært den her kunstform bedre at kende, og har set mere af, hvad den kan. Men lige nu er vi et sted, hvor vi i hvert fald som institution hele tiden skal tænke i, når vi udvikler, så skal vi også tænke i, at der skal en masse publikummer ind og se det her. Og vi er ret trætte af, at der findes en eller anden dikotomi mellem det kommercielle og det kunstneriske. Det prøver vi jo altid at nedbryde og sige, at vi kan godt lave noget om noget populært og samtidig gøre det kunstnerisk spændende, hvis det giver mening. Det er i hvert fald en del af grunden til, at vi ikke har samme udviklingsmarked, og så helt lavpraktisk er der bare færre mennesker i Danmark, og der er færre teaterpublikummer, og vi laver typisk ikke ting på engelsk, så vi kan få en masse turister ind og se det, som de for eksempel kan på West End og Broadway, ikke? Altså. Ja, det er det, man kan sige. En højere markedsandel i Danmark betyder ikke, at man har solgt flere billetter, end en lavere markedsandel i USA. Selvsagt. Ja. Jeg vil sige, altså ordet udvikling går igen og gør det også her, og det tror jeg også dramatikere og forfattere ud i andre former også kan genkende, den underprioriterede udvikling. Jeg for mit vedkommende, og det møder jeg måske nok ikke meget modstand for her, men det kan man godt møde modstand for ude i samfundet. Jeg vil sige, jamen for mig, så skulle både de private midler og de offentlige midler til udvikling, til kunst, kultur, udvikling, skulle tidobles. Jeg vil sikkert sige et meget højere tal, hvis det var, at jeg bare skulle være helt ærlig, men så skal det også være, så folk ikke får slagtilfælde rundt omkring. Men det skulle tidobles. Og jeg har ikke den ideologiske overbevisning, fordi jeg arbejder med det, jeg gør. Jeg arbejder med det, jeg gør, fordi jeg har den ideologiske overbevisning. Det er for mig det essentielle i et samfund. Og det er der, det skulle ligge. Der er simpelthen der er ikke noget sted. Altså, vi kan godt samtidig i kunst- og kulturbranchen blive grinet af det private erhvervsliv, når vi taler om, hvor lille en del midlerne til udvikling fylder.
i det samlede budget. Fordi du vil aldrig sætte en masse produktion i gang af noget, uanset om du er på en skofabrik, eller du er, hvor pokker du an, eller om det er mikrochips, eller hvad søren det er, eller det store olieskib, du sender afsted. Det er ikke prototypen, man sender ud i verden. Det er testet, det er udviklet, langt de største ressourcer bliver brugt der, for så at lave det der. Det tror jeg, vi hele vejen rundt i vores udviklende del af branchen kan genkende. Og det er åbenlyst, at der er potentiale for at løfte kunstformerne endnu mere, hvis vi havde flere midler til udvikling. Og det kan man jo gøre på Portal. Ja, det kan man som er en udviklingsplatform under Fredericia Musical Teater. Præcis. Nu lyder jeg meget utaknemmelig for, men vi får jo faktisk penge fra staten, der er øremærket til at udvikle musicals, og det gør vi primært igennem Portal, som er et musicaludviklingscenter. Og Portal har ligesom også 3 ben at stå på. Vi skal til dels udvikle markedet, vi skal til dels udvikle værker, og vi skal til dels udvikle mennesker, kunstnere. Så vi gør det på rigtig mange forskellige måder. Også flere, end det er sjovt at høre om min podcast. Men jeg tror, at det man kan med Portal, er at skrive til os lige meget, hvor man er i sin kunstneriske proces. Har du en idé? Har du et manuskript? Har du en opsætning? Skriv til os, og så kan vi ligesom gå ind, og så vil vi som regel tage et møde med jer, og så kan man gå ind og vurdere, jamen er der et sted, hvor det giver mening for Portal, for Fredericia Musical Teater at være udviklingspartner på det her projekt. Og ofte vil vi være i stand til at komme med noget dramaturgisk feedback, eller holde en workshop, som jo typisk er noget af det, man måske ikke har penge til, hvis man er et mindre scenekunstkompagni, eller hvis man bare er en dramatiker, der har fået en mega god idé. Så er det noget af det, vi kan gå ind og hjælpe med. Nogle gange vil vi også sige, det giver ikke lige mening, at vi er en partner i det her, men vi kender de her mennesker, som det vil give mening for dig at kontakte. Så der er mange måder, vi gør det på. Ikke kun kunstnerisk, men også i forhold til det helt praktiske. Hvordan producerer man? Hvordan fundraiser man, hvis man vil gøre det selv? Hvordan finder man en producent? Lige meget hvad, så synes jeg i hvert fald, at det er en opfordring til, hvis man overhovedet er interesseret i at lave musicals, så skriv til os. Vi vil altid rigtig gerne vide, hvem der er derude. Altså, vi drukner ikke i jobmuligheder, men nogle gange står vi og mangler en dramatiker, eller mangler en musical-sangskriver, og så er det bare mega godt for os at vide, hvem er derude, hvem er interesseret i det her, hvilke kompetencer har de. Vi drikker rigtig mange kaffer med folk. Det vil vi altid rigtig gerne. Og der må jeg sige, og det er virkelig, fordi det er netop fantastisk, at I har det, og I også får tilskud til det. Mm-hmm. Og igen, full disclaimer, jeg har trådt min trin ret meget over hos jer, og jeg er så udsendt, instrueret Ingvar derovre, været med til at skrive Charles derovre, før det var også dramatur på Shubidua og Sebak-forskning, så jeg har selvfølgelig, og Fredericia er med på et udviklingsben på Aqua, så der er klart nogle bånd der, men Så nu håber jeg heller ikke, at du og I og din kære direktør Thomas Bay kommer alt for meget efter mig, når jeg så siger det næste. Det skal I gøre, helt klart. Tag kontakt over. Men på resten af branchens vegne vil jeg sige, der er også rigtig mange andre teater og rigtig mange andre producenter, som så måske ikke, så er det ikke alle, der får de samme udviklingsmidler, men er stadigvæk også meget interesseret i at udvikle. De har ikke altid mulighederne for det, men de vil gerne, de tager meget gerne kaffemøder, så hvis du er dramatikeren derude, der gerne vil i gang med det her, så hold dig ikke tilbage fra at kontakte de teaterdirektører, de teaterproducenter, der sidder derude. Og det er uanset om det er den lille scene, i den lille landsby, eller om det er gasværk. Selvom der er høj konkurrence imellem producenterne hjemme, så er der altså også et meget stort kollegialt fællesskab, fordi vi har en fælles interesse i at udvikle branchen og udvikle publikum. Så vi er også mange gange blevet mødt med den sådan, det er super, det passer ikke ind i mit repertoire, eller jeg kan slet ikke lide den genre, men jeg ved lige præcis, hvem vi skal gå hen og tale med i stedet for, og så ryger vejen videre over til nogle andre. Jamen helt sikkert, vi har et mega godt samarbejde. 100%. Og altså, jeg tror, vi er alle sammen interesserede i, at der skal spilles en masse musicals i Danmark, og der er ikke særlig mange af dem, der kan spilles os. Så altså, det er da tit, at vi siger, vi vil gerne hjælpe jer med udvikling, men vi synes, I skal tage fat i den her person fra det her teater, så høre, om de kan stå for den anden del af det, ikke? Altså, præcis. Det skal man endelig gøre. Og må man lave sådan et skud, altså der er jo lige blevet oprettet noget, der hedder Netværk for Musical-autorer, som jeg tænker, hvis man skriver musicals, så skal man helt sikkert være med der. Ja. Fordi they know what's going on, de har en masse kompetencer, de skriver selv musicals. Altså, det vil være min allerførste opfordring.
slå dig sammen med de mennesker. Er der nogle faldgrupper, du oplever, der tit er sådan lidt gennemgående for flere af de projekter, I får ind? Jeg vil sige, den faldgruppe, som jeg ofte ser, er, at så er der nogen, der skriver en helt musical, og så kontakter de os og sådan, hej, jeg har skrevet det her, hvornår kan I sætte det op? Og det der vil jeg helt sikkert, især hvis det er den første musical, man skriver, jeg vil vente med at skrive det hele. Jeg vil, som jeg sagde før, skrive den der outline, måske skrive et par scener, og så tage fat i portaler, så begynde noget udviklingsarbejde. Altså fordi helt lavpraktisk, så kan vi ikke hjælpe særlig meget, når man er nået dertil. Og der er også nogle faldgrupper i, som sagde du ikke også, det Nikolaj, din første musical kommer ikke til at spille på operan. Nej. Din første musical, den kommer til at spille på en eller anden lille scene et sted. Ja. Så hvis du har skrevet en musical med 25 medvirkende, så I'm so sorry, men så kan jeg godt sige til dig med det samme, det kommer ikke til at ske. Måske om 20 år. Ja. Du er blevet en stor musical-dramatiker, så kan du selvfølgelig ikke gemme den til det. Men der vil jeg virkelig sige, skriv noget for 3 til 6. Men hellere 3. Nå, for at det er helt lavpraktisk, altså fordi vi vil rigtig gerne tage chancer med nye dramatikere, men vi kommer ikke til at gøre det på vores store forestillinger. Det kommer til at være de små forestillinger, hvis det bliver noget. Og så skal det være 3 til 6 medvirkende, og et orkester på 3. Altså det her med, nu snakker vi lige tik-tik-boom, ikke? Altså start et sted, men start et lille sted, og så skal det nok vokse, hvis det giver mening. Så det er klart det, vi ser mest. Men altså, ellers så er vi sgu ikke så kredsende. Jeg kan sige helt lavpraktisk, så Jukebox Musicals er rettighedsmæssig grunden, så arbejder Portal ikke med det. Men ellers er vi ikke kredsende. Der ser vi gerne det hele. Og altså noget af det, vi synes er allersjovest, er faktisk, når folk bare kommer med et koncept eller en idé, og sådan... Altså, jeg tror, det her kunne blive en fed musical, hvis man tager det her kunstneriske greb. Hvad tænker I? Det er så fedt. Vi elsker det. Altså, mine yndlingsworkshops er, når det bare er materialegenereringsworkshops, og vi bare skal lege og udforske, og hvad kan det her? Og så hiver vi nogen ind, og sådan, hvad ser du i det her? Og ja, så helt sikkert det. Fedt. Men hvor, og det tror jeg stiller spørgsmål på mange dramatikers vegne nu, fordi jeg selv tænker over det ret meget og oplever det. Du siger jo netop sådan, en jukebox er ikke noget, I ligesom går ind i rettighedsmæssige årsager, men der skal jo selvfølgelig være musik. Hvor går man egentlig hen som dramatiker, hvis man skal finde en komponist? Nu er du så heldig at have nogle samarbejdspartnere. Hvad kan man gøre? Du går med til møderne i netværket, skal lave til. For det er jo... Og så spørger du der, eller så spørger du også, og så siger du, jeg skal lave den her historie, jeg tænker, musikken skal være det. Kender I nogen? Ja, det kan jeg love dig for, vi gør. Altså sådan, netværk. Vil du ikke også sige det? Jo, 100%. Altså det er netværk, men igen, det der netop, som du siger, hvis man er bange for, altså hvis man føler, man har nogle mangler i sit netværk i forhold til specifikt det kender jeg ikke en musical teaterproducent, der ikke har et stort netværk der, og kan vejlede og synes, det er enormt sjovt også at sætte folk sammen. Tusind tak. Det har virkelig, virkelig været spændende at høre om. Og så vil jeg bare her på falderæbet af afsnittet høre, vi har nemlig sådan et afrundende segment i vores podcast, der hedder Et godt tip. Og der vil jeg jo selvfølgelig godt høre, hvad for nogle tips, jeg har kunne overtale jer til at tage med i dag. Og det kan jo være alt. Det kan være anbefalinger af bøger, forestillinger. Nu kommer det afsnit ud 8. januar. Det kan være, det er en musical, I synes, man skal se næste år. Det kan være alt muligt. Jamen, jeg har allerede spoilet mine jo, men jeg vil da sige, tag til Smagen Musical på Fredericia Musical Teater. Kan du sige, hvornår den ligger i år? Det ligger i april i år, så meget kan jeg huske. Ja. Men jeg kan ikke lige huske den præcise dato. Og så det, jeg sagde før, det tror jeg er vigtigt. Start med at skrive en lille musical. Altså start med at afprøve, hvordan du bruger dine kunstneriske kompetencer inden for den her kunstform, og hvad det kan, og hvad det ikke kan. Start i det små, så skal det nok vokse sig til en kæmpe musical på operaen på et tidspunkt, ikke? Men start lige der, hvor du er. Skriv om noget, du synes er sjovt, om noget, du elsker, om noget, hvor du kan se et potentiale med musikken. Det vil jeg sige. Jeg vil netop sige det der med, at se og høre en masse musicals for at begynde at forstå og lege og få en forståelse for, hvad virkemidlerne, hvad det kan. Led efter potentialet. Lad være med at sidde og det der med at sige, det der virker ikke, og det der virker ikke. Så prøv at gå ind og finde de ting, der tænder dig i det. Som der, hvor du siger, det der, det kan noget. Her er der et eller andet, fordi det er det, der har noget udviklingspotentiale for dig, som skaber på det.
Så vil sige, det er uanset om du laver musical eller ej, skriv altid en I Want-sang for din hovedkarakter, så man kan få defineret viljen. Du altid fyrer den bare igen, og sådan, men så får man præciseret viljen på det. Vær ikke bange for at tage de erfaringer, du har fra andre formater og andre brancher med over, fordi der er noget i narrativ fortælling, der går igen på tværs af de her ting. Altså, så man har ikke i forhold til at ende med at skrive musicals spildt tiden, hvis man har skrevet tv i 10-15 år eller noget. Altså, der er masser af ting i kernestoffet i fortællinger, som er vigtigt. Og så synes jeg, det er sjovt at lave også internationalt flere, der skriver sammen. Ja, okay, hvis vi finder nogen, der skriver sammen, at det er sjovere at skrive musicals, når man skriver sammen. Det er virkelig. Så har man allerede vendt sig til at være ude af solo-ego-mappen. Og få det testet, få det læst højt, få prøvet det. Men jeg synes, det er enormt sjovt, at i fællesskab også at lave playlister for at få defineret et musikalsk udtryk. Og så prøv at sætte dem ind også som placeholders og sådan noget, når man skriver en historie, eller tage en historie, du allerede har arbejdet på, eller en film, du godt kan lide, eller noget, og så sige, okay, hvis jeg skulle konvertere den her til en musical, hvad kunne det så være? Det er også bare en måde at øve sig på. Så behøver man ikke så øver man sig målrettet på at skrive musical, så er det ikke så meget det der med også at skulle finde på en genial historie, også at skulle så bare tage et eller andet genialt filmmanuskript, og så sige, hvis Raiders of the Lost Ark musical, et eller andet, hvad pokker man gerne vil. Okay? Men gå Wagner i bedene og lave 4 aftener, så tager jeg hele Avatar-serien og siger, nu laver jeg den, som den er nærmest en musical i forvejen. Det er ikke favorit. Men altså, gør det, og der kan man bare tage den urealistiske, den man aldrig får rettighederne til. Jeg tror, der ligger mange Star Wars The Musical rundt omkring i folks skuffer rundt omkring. Velviden, der aldrig bliver til noget, men så er de virkelig øvet sig der, ikke? Fantastisk. Jamen, det var de 48 råd fra Kære Mikkeland. Jamen, med en masse ny viden og råd i bagagen, så er der ikke så meget mere for mig at sige andet end tusind tak til dig, Nikolaj, og tusind tak til dig, Katja, for at være vores gæster her i afsnittet. Ja, tak fordi vi måtte være med. Ja, tak til jer. Ja. Tak. Forfatterrummet er produceret og klippet af Anton Bang, der endnu en gang fortjener et særligt tak for lidt af et koordineringsarbejde. Og hvis du har glæde af podcasten, så vil jeg meget gerne bede dig om at følge os på Apple, Spotify, Amazon, YouTube Music eller på en anden platform, hvor du hører din podcast. På de platforme kan du anmelde podcasten, hvilket hjælper andre med at finde frem til den. Du kan også finde noter og links til de ting, vi har diskuteret i dag under afsnittet i din foretrukne podcast-app. Hvis du har spørgsmål eller kommentarer til podcasten, ønsker til gæster, emner, ris eller ros, så kan du bare sende en mail på forfatterrummet@dramatiker.dk. Og hvis du ikke allerede gør det, kan du følge Danske Dramatikere på Facebook og Instagram, hvor vi også sender opdateringer ud om nye podcast-afsnit. Vi udkommer først torsdag i hver måned. Og tusind tak her til slut til dig derude for at hoppe med ind i Forfatterrummet.